skal der et ildsted, det er her. Det er et ildsted her. Der er lige fundet sådan nogle. De er sikkert gode. Det er sikkert været godt at spise det her. Så laver vi lige et ildsted der. Jeg regner med at blive sådan omkring 3-4 år, men hvis det kun bliver til 1 år, så er det også vinter. Nu skal vi se det. Det ser ud som, at der er masser af fisk i det her. Det er selvfølgelig en very good sign, men det er jo godt så meget hurtigt. I speak English, because maybe you don't understand my English. Fisk, hvis der ikke er fisk, så dør jeg sådan. Ja, den er. Nu prøver jeg at finde et sted, hvor der er noget at spise, fordi det er 7 dage siden, jeg har fået ordentlig mad. Jeg har kun levet af birkebark og sorte bær, og jeg ved ikke, hvad det er for noget. Så hvis der ikke er fisk i her, så må jeg tage hjem. Men jeg vil jo meget nøde, for jeg tror, jeg er heldig. Jeg har fundet et rigtig godt sted, så jeg skal nok få den fisk. Om den er så stor, eller den er så stor, eller så stor, det ved man meget. Hvad begynder du? Jeg har ikke fået noget at spise i dag, og jeg svimmel. Jeg er faktisk så svimmel, så hvis jeg ikke får noget i dag, så dør jeg. Det prøver jeg. Jeg tror, det er et godt sted. Nu har jeg ligget i 7 dage, og der skal være fisk, eller så er det slut. Hvad sker der, når jeg siger? Ja, hvad er der? Er der noget? Ja! Tre fisk. Jeg er reddet. Hvordan fanden får den ud? Ja. En er nok. Tak.
Oh ja, ja. Se her. Holdningen og herren med mig. Jeg skal skynde mig hjem og lave den til. Jeg skal lige have lidt vand. Det ser helt lækkert ud. Tænk, at man kan blive så sulten, at man kan få op til at spise sig med i sådan en lille underlig lille fisk. Nordens 1000 år gammel sushi der. Tak. Endelig kan jeg få fred i min mave. Det her, men vi får lige meget godt salat, så vi prøver. Noget, der er mere trist, end at spise alene. Og især sådan noget, det. Jeg savner min familie. Jeg savner min lille gode kat. Jeg savner endda til fjernsyn. Ja, jeg må tilbage til mit telt. Det levende væsen. Jeg har ikke set sidst. Der har ikke været nogen sidst. Sidste mange uger. Det ser måske ud til, at man kan spise den ligefrem. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det må være min redning. Det må være min ven. Er du lige? Yeah!
Det er det, jeg vil til sidst.